Nu så er det rigtig aften. Skal lige lukke Twitter ned. Fordi der er mange ting, man ikke må vise. Så se nu Star Trek. Der er mange ting på Twitter, man ikke må vise på YouTube. Døde mennesker, nøgne mennesker og alt muligt andet. Nu følger jeg ikke nøgne mennesker på min Twitter. Ikke sådan bevidst. Så lige har fået de der nede på hylden igen. Silicon Karen der, så godt købt 3 af dem eller sådan noget. Bare for at have dem. Så nu sætter jeg dem her herop. Står også en der, plus ikke lige bruge den der. Lad os spise den en, og så gå i seng.